vise, hvordan man bruger sådan en her hjemme cylinderhoner, som man kan købe i diverse webshops. Og her der har jeg en cylinder, som der ikke ligefrem er klar til brug. Som egentlig lignede noget, der skulle i skrotkassen. Men nu sætter jeg den op her lige med et øjeblik, og så går jeg i gang. Og bagefter så viser jeg stempel og cylindermontering. Først så giver den en god gang ved det 40. Det er det, jeg bruger. Og så holder jeg den lige sammen med fingrene. Indført. Og sørger for at holde godt sammen, så jeg ikke lige får slebet et hak i kanterne. Selvom det er en meget, meget fin slibesten. Og så kører vi stille og roligt frem og tilbage. Sørg for at komme helt i bund. Og grunden til, at jeg har fjernet lyden for de fleste klip, det er fordi, at jeg bruger en mobiltelefon, der står på en stander lige ved siden af. Og jeg har sådan set hovedet lige ved siden af, så jeg stønner helt vildt ind i telefonen, og det kan jeg simpelthen ikke holde ud og høre på. Så derfor så har jeg lavet noget musik og sat i. Så ser vi det lige fra en anden vinkel af. Så jeg kommer lige nøjagtigt ud på den anden side, men ikke for langt, sådan så de vipper. Og så bare stille og roligt jævnt tempo. Sørg for at slive jævnt. Prøv at se her, ikke? Nu er det noget, vi kan bruge. Og så måler jeg lige cylinderen igen. Måler den her krab af. Se, så er det jo heldigt, det rigtige stempel, jeg har købt. Så monterer jeg stemplet, og jeg sætter låseringen i på den ene side, inden jeg overhovedet går i gang. Og så stempelringen inden også. Og så lader jeg lige en lille bitte tut stikke ud ind i stemplet, så jeg kan fange hullet. Og vupti, så springer den lige. Og det vigtigste, når man monterer sådan noget her, det er, må på ingen måde bruge vold. Hvis du ikke kan trykke det lige sammen, så er det fordi, der er noget, der ikke er, som det skal være. Og sørg for, at den her låsering sidder ordentligt inde i sin rille. Og så er det bundpakningen på. Det er lidt noget skidt at glemme den, fordi du kan ikke rigtig få den på bagefter. Så den skal man huske. Og Pigago, de laver de her pakninger, hvor den ikke har huller, der fanger om. Det er kun sådan nogle halve huller. Så det er sådan lidt en følsom pakning, og det er sådan noget alupapirpakning, den er lavet af. Ind med cylinderen, stille og roligt. Og så finder du tappen, hvor stempelringene skal sidde. Og du kan ikke sætte dem sådan, så de sidder lige præcis, når du kommer med cylinderen. Det kan allerhøjst være i nærheden, så du skal sådan arbejde lidt med dem med fingrene. Så bare de er i nærheden, så den ikke er helt om på den anden side, så går det. Jeg kan se her, stille og roligt. Ikke nogen vold. Aldrig vold. Kan du ikke trykke det sammen med fingrene, så er der noget, der ikke er, som det skal være. Se der, så glider den lige ind. Der var pakningen ved at ryge. Du skal altid passe på, den vil rigtig gerne ind og blive udlagt af skørterne på stemplet. Så er stemplet i,
vi skal pakke den ud. Få lagt den, hvor den skal være. Se som den er der, det er lige så fint. Sådan, og så stille og roligt med cylinderen. Svup det. Face open, no